Der er ret mange unge mennesker, har vi snakket om, som er en lille smule bange for fremtiden, inklusive mig selv. Så derfor skal vi rundt nogle forskellige steder i verden og snakke med nogle forskellige mennesker. Og vi starter med at tage til Polen, fordi i Polen der bliver det stadig sværere at få lov til at være homoseksuel. Og vi skal ned og tale med nogle unge, der kæmper for retten til bare at være sig selv. Vi gør det. Det gør vi. Optur. EU har taget flere beslutninger, som skal give bedre rettigheder til LGBT-personer. Vi er taget til Polen, hvor et ægteskab stadigvæk kun kan foregå mellem en mand og en kvinde, og det skal vi altså undersøge, hvordan det går. How is your life being gay in Poland? So I came out to my friends and family. Every time I meet a new person, it's not like, hi, I'm gay, no. But it's more like, it's kind of natural. Maybe this is my, you know, my urban bubble, let's say. But I think people really, it is easier for people to come out here in Poland. So even though the people, like the ordinary people are okay with that, the law is not. A lot of the people that are against LGBT rights, they kind of make all of this like very sexual. Mm-hmm. Like they think like gay people are some kind of like perverts, or that they have public sex, or that they are all pedophiles or stuff like that. And it makes me even more upset. Mm. It is tough. Efter vi har snakket med Tristan, så er vi blevet meget interesseret i at høre, sådan, hvad den generelle polak tænker. LGBT marriage should be possible in Poland, and it's sad that it's not. It will be never legalized in Poland. You don't think? Forget about it. Catholic Church will never allow it. I Polen kan et ægteskab kun være mellem mand og kvinde, men fordi Polen er med i EU, så kan homoseksuelle EU-borgere blive gift i andre EU-lande og leve i Polen med bedre rettigheder. Den her gang, der skal vi ud og lære lidt om det her med, hvordan vi opfører os på internettet, og lidt om hævnporno og sådan noget den dur. Vi skal møde nogle super seje unge, som har taget sig ind i deres egen hånd. EU arbejder for en bedre online-oplevelse, med blandt andet øget fokus på sikkerhed og trivsel i EU-skoler. Vi skal besøge Pulterkammerets aktivister, som på deres måde kæmper samme sag. Vi bekæmper hævnporno på internettet, og det gør vi ved at skrive til krænkerens forældre, og så gør dem opmærksom på, hvad deres børn laver på nettet, sådan at de kan tage affære, i stedet for at politiet skal ind over. Det vil vi helst undgå, fordi at de unge de forstår ikke, hvad konsekvensen er. Og det kan være alt fra bare en eller anden kommentar om en til en eller anden sexvideo eller et eller andet. Og hvor meget er det? Er det 2 om dagen, eller altså, da vi startede, 20 om dagen? Eller? Da jeg startede i hvert fald, der var det i hvert fald 4-5 stykker om ugen. Ja. Hvor at nu der er det måske 2 om måneden. Okay. Så vi kan jo se, at det går fremad, og det hjælper. Hvad med dig og din vej? Men det er jo faktisk fordi, at jeg som 15-årig havde delt et billede af en ældre mand, som havde sendt mig et billede af hans ædle dele. Yes. Så jeg har så delt det her billede af ham, fordi at, jeg ville have ham til at stoppe med at sende mig billederne. Han stoppede godt nok også, men jeg tænker ikke over, at jeg virkelig delte et billede videre med andre folk. Så kontaktede Silis også min mor, og så endte det faktisk med, at jeg hjælper. Mens Pulterkammerets aktivister prøver at få krænkerne på bedre tanker, så arbejder EU på tiltag, som skal give ofre bedre mulighed for at få hjælp. Men du har jo haft en personlig oplevelse, som... Desværre, ja. Fordi det var ikke sådan en traditionel hævnporno-tilfælde. Jeg havde selv delt de her billeder på en blog, som jeg havde engang, i sådan en, hvad skal man sige, protestagtig i forhold til det der med, at kroppen skal ikke seksualiseres. Og så var der også nogen, der stjal de her billeder og begyndte at forhandle med dem på de her bytningshjemmesider, som er ulovlige. Hvordan har man det så lige der, når man finder ud af det? Ja, total ulykkelighed. Altså, man bliver virkelig, virkelig ked af det. Ja, der er rigtig mange, der har sådan prøvet at bebrejde mig på en måde, sådan, det var også din egen skyld, du kunne bare lade være med at dele de her billeder og sådan noget. Men jeg tror, det var rigtig, rigtig svært for mig, det der med, at jeg havde et budskab om, at kroppen den skulle frigøres og ikke seksualiseres og sådan noget. Ja. Og så bliver mine billeder stjålet, og så bliver de brugt til faktisk det stik modsatte. Ja. Det var det, der var så krænkende i det. Nu har vi snakket med Sofie Dirksen. Mm. Hun var mega sej, synes jeg. Jeg synes, det var vildt, at hun har jo delt et billede af sig selv helt af sin egen fri vilje for at sende et budskab om, at kvinden har ret til sin egen krop og så videre. Ja. Og så den der enorme krænkelse, det så er, at det samme billede bliver brugt til det stik modsatte. Altså. Og der tænker jeg i hvert fald, altså, både når det handler om kriminelle netværk, hjemmesider og den der sleazy karakter, og også når det handler om de her store virksomheders forpligtelse til at reagere med det samme, at der har vi altså noget, vi kan bruge EU til, fordi så er det jo lige pludselig 500 millioner borgere, der siger til nogle store virksomheder, hvis I vil drive jeres forretning her hos os, ja. Så er der altså nogle spilleregler, der skal holdes, og I skal hjælpe os med at komme efter dem, der udnytter det kriminelt. Vildt nok altså. Ja.
EU har forpligtet sig til en bæredygtig fremtid med mere vedvarende energi og mindre forurening. Vi skal besøge en landsby, hvor de mål for længst er nået. Mange unge mennesker, mig selv inklusiv, er en lille smule bange for alt det her med klimaforandringerne og hvad der skal ske. Og det er altså nogle mennesker, der ligesom har gjort noget ved. Vi skal besøge sådan en eco-village, hvor en masse unge fra hele verden har besluttet sig for at leve bæredygtigt og på en måde, som er mere i pagt med dem selv og med naturen og som nedbringer CO2-udledningen. Hi, I'm Julia. Da vi først ankom til Los Portales, der fik vi en lille rundvisning i de smukke omgivelser, hvor de viste os, hvordan de både bruger solceller og vindmøller som energi, og blandt andet, hvordan de bærer brød for at skabe en indkomst for byen. You put the water in here. Ja. Fill up the soap, put your stuff in, and then you give it a good wash. Hvor mange omdrejninger? 1400. Jeg tror, du skal sidde der noget tid, hvis du skal vaske sådan en helt loaded vask. Morten og jeg fik også lov at komme ned og overvære deres byggeprojekt, og det er her, vi blandt andet mødte en masse af de frivillige, som altså er med til at hjælpe med sådan at bygge en bæredygtig bygning, som et gammelt hønsehus, som de er i gang med at ombygge til sådan nogle sovesale og værelser til frivillige og til besøgende. Og det er altså her, at vi snakkede med de unge om, hvad motivationen har været for ligesom at komme til Los Portales, og hvorfor de ønsker at komme ud og gøre en forskel. Jeg hørte lige ham, der sagde, jamen så... Så i det mindste så er den her væg bæredygtig, ja. Ikke? Jo. Så har der gjort noget. Så har man ligesom gjort til at have en lille del. Ja. Ja. Ja, ej, det var sjovt. Vi er også blevet sådan helt inspireret af Morten her. Vi render rundt og siger sådan, Morten skulle lave olivenolie. Jeg vil gerne rende rundt i en drivhus. Ja. I Los Portales er der altså en masse forskellige frivillige fra en masse forskellige steder i Europa. Og det er faktisk sådan, at man også sagtens selv kan join sådan et program. Så hvis du er interesseret i at prøve at være en del af det her, så skal du bare klikke på linket ned i beskrivelsen, så kan du læse en lille smule mere om, hvad det går ud på. Det tror jeg ikke, jeg glemmer nogensinde det sted her. Nej, det var et vildt. Vildere end jeg troede. Totalt fællesskabsfølelse, ja. Som man ikke oplever så ofte andre steder, synes jeg. EU støtter flere projekter i Europa, der gør, at unge mennesker kan få lov at udføre et arbejde, der gavner lokalsamfundet. Der er fandme mange seje unge rundt omkring, som gør noget ved det, de bekymrer sig for. Nogle har endda fået hjælp af EU til at møde sig og gøre noget ved klimaforandringer. Ja, jeg synes, jeg er blevet enormt inspireret af... De der mennesker, som har siddet og tænkt sådan, ej, nu gør vi sgu noget ved det, ikke? Nu tager vi sagen i en hånd, nu går vi ud, og sådan nogle af de ting, man kan rundt og være en lille smule bange for i hverdagen, at det faktisk ikke betyder så meget, fordi at man har mulighed for faktisk at ændre noget.